Dette er sinusrelationen del 1, hvor det gælder, at højden ligger inden for trekanten. Vi har trekanten ABC, hvor vi har tegnet højden H. Det vi så gerne vil, er at finde to udtryk for H. Det første vi gør, er at sige sinus til A, som er den modstående katete divideret med hypotenusen, og den er stående her. Og derefter omskriver vi det, så vi får H til at stå alene. Det er præcis samme gør vi ved vinkel C, hvor vi siger sinus til C er lige med den modstående katete divideret med hypotenusen, som vi har stående her. Og det omskriver vi så til, så H står alene igen. Så vi får H er lige med A gange sinus til C. De to udtryk for H sætter vi så er lige med hinanden, så der kommer til at stå C gange sinus til A er lige med A gange sinus til C. Det vi så gør for at få det til at se ud som sinusrelationen, som vi har stående heroppe, er at vi dividerer med sinus til A på begge sider. Nu gør jeg det på den hurtige måde. Og derved går sinus til A ud. Og vi er så stående C er lige med A gange sinus til C divideret med sinus til A. Og hvis vi så også tager det her og dividerer med sinus til C på begge sider, så ser vi, at sinus til C går ud med hinanden, og vi får så sinusrelationerne, som står heroppe. Og for at få B, så skal vi faktisk bare gøre det præcis samme ved at vende trekanten og finde en ny højde. Og nu er vi nået til anden del af sinusrelationerne, hvor højden ligger ude for trekanten. Vi har her trekant A, B og C, og vi har tegnet en højde H ude for trekanten. Nu gør vi ligesom før, som vi gjorde i første del, altså vi finder en sinus til en vinkel A, og jeg skal huske på, at det er den store trekant, vi tager sinus til, altså den trekant, som går fra vinkel A til langs siden C, hen til vinkel B, ned langs siden H, og tilbage igen til vinkel A. Og sinus til vinkel A bliver så H divideret med C, altså den modstående divideret med hypotenusen, og det omskriver vi så H står alene. Det samme vil vi gøre med vinkel C, dog kender vi ikke vores vinkel. Men det vi ved, det er, at vores vinkel C skærer en lige streg, som er 180 grader, og derfor kalder vi vores vinkel C 180 minus C. Og det skriver vi så der står sinus til 180 minus C er lige med H divideret med A. Og det omskriver vi så igen, så vi får et udtryk for H. Men jeg synes nu, at det her 180 minus C ser ret grimt ud, så vi kan omskrive det ved hjælp af enhedscirklen. Det vi først gør, det er lige at afmærke vores vinkel C. Det her er vores vinkel C. Og så er jeg indtastet her den blå vinkel, som er vinkel C minus 180 grader. Og det man gør, det er, at man aflæser det her i midten af enhedscirklen. Og vi ser så, at de rammer det præcis samme sted, og derved kan vi skrive vores 180 minus vinkel C som vinkel C. Så jeg kan simpelthen omskrive det, der står her, til C. Nu er vi så nået til det skridt, hvor vi kan sætte H lige hinanden. Og
Og det vi så gør nu, det er, at vi dividerer med sinus til a på begge sider. Og derefter dividerer vi med sinus til c. Det vil så sige, at sinus til c går ud herhen, og vi dividerer med det på den her side. Altså så kommer der til at stå c til sinus c, og a divideret med sinus a. Og det var jo det, der stod heroppe. Således.